flæk. Hvad så? Vi er på regel. Felix. Okay. Vil du se et trilleri? Ej! Undskyld! Hvad er det så, I er ved at lave her? Det er revnet her. Nå, det var fordi Nora han kom til at kaste en kæmpe snebold i hovedet på mig. Og så den jo også det.